Hej, her har jeg et hack, jeg bare bliver nødt til at vise. Jeg har en kollega, som er ved at renovere sit køkken, og han vil bruge de her spots her, fordi at de er super duper flade. Vi ser lige en af dem her, ikke? Og mine fingre får han til. Så han sagde, kan du hack dem, så de virker med trådfri? Og det tænkte jeg, det kan sgu da ikke være så svært, vi skal bare finde ud af, hvor mange volt de skal bruge, og så hacker vi dimmeren til, så det passer og det hele, ikke også? Altså, hvis den skal bruge 12 volt, så knalder vi 12 volt igen, og så videre. Det viser sig ikke at være helt så nemt, fordi at de her, de er rated til at kunne køre 48 volt. Det gør transformeren. Og så tænker jeg, nå, okay, vi kan da godt prøve at tage to af de her IKEA strømforsyninger, jeg alligevel har liggende at pulisere, der 48 volt. Og så kan de blinke meget kort. Er en af de ret irriterende ting, det er, at de beslutter sig for at lave omvendt polaritet på ledningerne. Så her, der betyder streg, det betyder plus, i stedet for minus, som det normalt altid gør. Tak for lort, Nordic. Det var nok svært at lige skrive en lille smule tekst på, eller bare lige bruge en eller anden form for etableret standard for, hvordan man markerer tingene op. Så der står ikke, hvor mange volt de skal have, der står bare noget strømstyrke. Og det er nemlig det, den transformer, der kommer med, den kører de der omkring 48 volt, men så pulsmodulerer den det sådan, så gennemsnit amperene bliver til de der 300 og 50 milliampere, og deres transformer er så lavet sådan, så de alle sammen bare sidder i serie, når man kobler dem på. Sådan, så den transformer, den finder ud af at lave så mange milliampere i gennemsnit igennem sig. Og så kan man bare putte flere og flere i serie. Men det er sådan ligesom noget lort, når at det jeg gerne vil gøre, det er at styre styrken med PWM, fordi det er lidt svært at lave PWM oven på PWM. Det bliver noget mærkeligt noget. Og til dem, der ikke ved, hvad fanden er PWM, det er Pulse Width Modulation. Det betyder bare, at du tænder og slukker rigtig hurtigt på dem, sådan så gennemsnittet bliver til det, du gerne vil have. Og det er den måde, man justerer på strømstyrken på. Når man skruer ned, så kan man for eksempel køre 50% duty cycle, så betyder det, at den er tændt 50% af tiden. Og så på den måde, så får man den halve mængde energi igennem. Men det er stadigvæk de samme volt og så videre. Nå. Men det har jeg fået til at virke, og det har jeg simpelthen fået til at virke ved, at jeg har taget en voltregulator, og så har jeg justeret på den, indtil jeg ramte sådan cirka så mange volt, der skulle til for at få det til at virke. Og heldigvis så kører den her IKEA's Zigbee-modul, den kan godt køre ved 9 volt. Jeg tror faktisk, den kan køre helt ned til 3 volt, eller måske 1,8 volt, som det batterierne kan. Så det er godt nok. Så nu har jeg, hvor at... ja, det kan man jo ikke se på kameraet. Ja, kan man lidt. Det er altid det der med, at den justerer lyset, så det passer. Men man kan godt se det lidt. Så vi har fået noget lysstyrke på. Så det, jeg skal justere, det er max lysstyrken. Så hvis jeg skruer helt op for fuld knald her, og så kan jeg så lige her skrue lidt ind til, ja, der er et tidløs forbindelse her, så kan jeg lige skrue voltene en lille smule højere op, hvis jeg vil, og så hvis jeg vil have lidt højere lysstyrke. Det sjove er, at altså, der er heldigvis en masse beskyttelse bygget ind i dem, så de er kortslut beskyttet, og de er også over. Hvis de bliver for varme, så lukker de også ned. Det sjove er, at hvis man lige kan sætte dem på grænsen, så står de og blinker i stedet for, sådan, så de hele tiden siger, åh, jeg må godt tænde, nej, nu bliver jeg for varm, nu må jeg slukke, nu må jeg godt tænde, så blinker de sådan super hurtigt. Det er sjovt. Så det er simpelthen lykkedes at hacke det med en lille voltregulator. Så det bliver sjovt nok. Og det her, det er sådan en lille sneak preview på... Nemlig at ham kollegaen skifter 100% til min løsning med de decons bygget ovenpå. Og så har jeg fået lov at filme i hans nye hus, eller i standsat hus, når han har skiftet 100% til min løsning. Og han kommer også med, han leverer også noget regnskab og ting og sager, hvor man kan se, hvad koster det at gøre det her foran til andre løsninger på markedet. Så
Så husk at kigge med for opdateringer. Det er godt. Hej hej.